Og vi optager. Hi, this is Ida Turing, and this is the online qualifier for Lowlands 225. The division is intermediate individual, and the workout we're doing is workout number 1. And also look at my nails that I did just for this redo. So here we have 2 10 kilo dumbbells. Yes. And then we have the pull-up bar. Yeah. And we have more than 150 centimeters from the pull-up bar to the dumbbells. Så mange fejl skal vi bare ikke ramme til noget. Og vi er gået videre uden, og vi er gået videre. Så det er meget fedt. Den her skal nok ikke helt bare med. Så det er ja, du skal starte med barn. Nå, nu går vi lige i gang herovre, damer, så hvis I... Nej, vi kan stå her og rokke os. 58! Sekunder. 5, 3, 2, 1, og vi kører. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, stærk i det. 12, 30 sekunder igen. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 2 mere, 21, 22. Stærk i dig. 5 sekunder. 2, 1, og vi er i gang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stærkt, flot. Og stadig 40 sekunder. 11, 12, 13, 14, 15. Stærk i det. Et sæt mere, 4 til 5. 16, 17, 18, 19. Stærk i det. Stadig 10 sekunder. Træk vejret her. 5, op ad dumbbells. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30 sekunder, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 10 sekunder, 36, 37. Stærkt. Flot i det. 5, 3, 2, 1. Og vi kører. Runde nummer 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, og 12. Stærkt.
16, 17, 18, 19, 20, 2 mere, 21 og 22. Stærk, Ida. 5, 3, 2, 1, og vi kører. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Stærk, Ida. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Flot. 30 sekunder. 13, 14, 15, 16, 17, 18. Stærk, Ida. Der er stadig 10 sekunder her. Vi samler den. Ja, flot. 5 sekunder. 3, 2, 1. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 sekunder, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 15 sekunder, 31, 32, 33, 34, 35, stærkt, 5, 2, 1, og vi kører, halvvejs, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 og 12. Flot. Godt. 30 sekunder igen. 10 mere. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 2 mere. 21 og 22. Stærk, Ida. 5 sekunder. 2, 1, og vi stop. 1, 2, 3, 4. Fint. Træk vejret. Stadig 45 sekunder. Masser af tid. 5, 6, 7, 8. Godt. 2 sæt mere her. 9, 10, 11, 12. Stærk, Ida. 3 eller 4 mere her. Du har 20 sekunder. 13, 14, 15, 16. Stærkt. 5, 2, 1. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Stærkt. 30 sekunder. 21, 22, 23, 24, 25, 26,
26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 10 sekunder, 33, 34 og 35. Stærk i det. 5 sekunder. 2, 1. Sidste runde. Så kører vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Stærkt. 7, 8, 9, 10, 11 og 12. Stærk i det. Flot. Vi skal have 10 mere her. Vi har 30 sekunder igen. Godt. Hold gnisten her på den sidste runde. Kom så. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 2 mere. Kom nu. 21. Sidste. 22. Stærk. Godt. 2, 1. Og vi kører. Små sæt her, hvis du har brug for det. Nu kører vi bare. Kom så. Op med dig. 1, 2, 3. Det er fint. Træk vejret, røst armene. Op igen. Vi skal bare have det, vi kan. 4, 5, 6. Stærk i det. De ser fint ud. Ikke giv op her. Træk vejret. Op igen. 7, 8, 9. Stærkt. 25 sekunder igen. Kom så. Let's go. 10, 11, 12. Lige nu hurtigt reset. Vi skal have et sidste sæt her. 2 til 3. Kom så. Kom så. Kom så. Op igen. Op igen. 13, 14, 15. Stærk. 2, 1. Vi skal bare i gang. 1. Flot. 2, 3, 4, 5, 6. Stærk i det. 7, 8, 9, 10. 45 sekunder. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Stærk i det. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 20 sekunder. Kom nu. 29. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. 30, kom nu i da. 31, 32, 33, 10 sekunder. 34, kom nu i da. 35, 36, 37, kom nu. 38, bliv nu ved. 39, 40 og tid. Stærkt. Fuck, hvor er jeg tilfreds, mand. Det forstår jeg sgu godt.